Herovre. Jeg vil godt herover. Der er ikke så langt. Incendiary ammo. I'm always on when it counts. Vi skal vende op. Okay, nu har vi alt. Ej, hvor helvede. Og du kan lide den. Ja, mand. Nej, nu kom de! Hvad fuck sker der? Hvad? Nej! Der er mange. Sådan. For helvede. Det er dem her, der teleporterer, eller de jumper, eller? Ja, de jumper, og så dør man. Så er lige det. Skal du med? Du med? Okay, jeg kører civilen herovre. Hvor skal vi hen? Bare følg efter mig. Okay, hvorhen? Lige bag dig, tror jeg. Tag min prik og tag den. Tag mine prikker. Ja, mand. Nej, du skal helt derover. Det har jeg ikke tid til. Hvorfor ikke? Fordi jeg kører ind i en der var der lige en breakthrough, mand. Fuck. Shit! Fuck. Du skal se min mand. Du kan se, hvor mange der er. Time is wasted. Endnu den. Nej, hvad laver du? Jeg bliver nødt til at køre lige ud. Okay, så er det med over. Og det er politiet, det kan vi godt lige tage. Og jeg kører den tilforhold ud. Ej, for helvede, mand. Der er væk over lige. Hvorfor har du formået at få så mange efter? Det er ikke mig, det der. Okay, jeg trykker på bakgear. Hvad sker der med bilen? Jeg skal op på den motorvej. Jeg kommer lige om lidt. Ja, det er ordentligt. Hvorfor? Det kan godt være, at de ligner GTA. Ligner GTA meget, ikke? Men det er fandme hæslæsende. Ja, det er GTA altså ikke på samme måde. Nej, hvorfor kører du derovre? Shit. Jeg blev skubbet af dig. Nej, der er de der stormers der. This is my town. Hvad er det dig? Fik jeg dig? Du var fandme tæt på. Fucking fedt. Men bilen begynder at vinde. Hvad? Skulle du bare have det her hus over? Ja. Fucking ass. Jeg har jo købt det. Jeg har ikke købt det. Du brænder din bil. Du brænder du. Politi. Det var ikke farligt. Ja, politiet, det er ikke det, man frygter her. Nej, det er ikke politiet. Ja, jeg køber også lige den her også. Ej, skal jeg 17 skud? Ja, Hvad er det foran mig? Skillboardet, de hænger bag bilen. Det er for at køre. Hallo? Hvor fanden er du af? De hænger bagpå i bilerne. Gør det det? Ja, de står på ski bag bilerne. Den har en dør tilbage. Lige kom hen. Fuck. Okay, jeg skal også Okay, jeg fuck. Jeg har brug for hjælp nu. Ja, jeg går. Nej, du må ikke dø. Du er langt væk, er du sindssyg? God start. Nå, okay. Nu rammer han flere. Sådan der. Nice. Det er virkelig mærkeligt. Man kan bare slide ned over nogle af bilerne. Der er en til. Nej. Hvorfor vil han... Nå, så hopper hun bare over en af dem. Eller vi har lavet halvvejs. Det er fucking nice. Den har ikke ramt det lorte her. Der kommer der bare lige pludselig mange biler. Nej, nu er der en, der kører alt muligt ned.
Ej, jeg får kun de der 30-50.000. Det er da også okay. Nej, men det er bare så tæt på hver gang. 38.000. Det kører politiet næsten ned. Ja, kom nu. 60.000. Det er fandme svært at ramme de andre. Ligesom om hvis man står længere ude i krydset, så kommer der flere biler. Ja, jeg tror det er 3. Hvad skete der? Klarede vi den? Ja, det tror jeg. Yes! Ja, mand. Så giver den kun 4.000, det er bare det sværeste nogensinde. Fuck. Jeg tror, der er nogen, der bruger. Ja, jeg beat you to it! Nej! Hvad? Jeg var lige ved overhældet. Ej, klokken er 4, mand. Sådan noget lort. Skal vi starte? Nej. Jeg venter til, vi skal køre. Fuck, jeg er grim, mand. Jeg er sindssyg. I didn't realize you were a patron of the arts, Viola. We never really had the chance A to chat. twin. What with you being a science Er hun ikke død? Jo, den anden er. Det vil sige, hun er ikke tvilling mere, eller hvad? Nej, det kan man jo ikke sige. Look, Okay. I'm not here to fight. We need to work together. Johnny's dead because he thought he could do everything on his own. Okay. Hvor man stor i forhold til en til ham der. I get to watch him Jeg kan ikke se ham. Like I'm always gentleman. Det er faktisk det mest afslappede af os alle sammen. Jeg tror det er Stag ham der. Det der. Jo, det er Stag. Det var What is stærkt. that? Det er sådan lidt side, ja. Stag, kom det så Stag. Vi lever bare kæmpe hjemme nu. Shit, nogle soldater. Sejt, mand. Det er godt det. Ja, vi går ind i det huset. Damn it! Hallo, vi har en brute. Ja, sådan. Ladies first. Vi kan ikke gå igennem. Nej, det er en meget god dør. Kia, status. The Saints have taken cover with one of the De Winter sisters. We're about to move in. Roger that. Contact me once you secure the area. Yes, Commander. Yes, fuck. Nej. Ja, hvorfor? Nå, så skal vi lave Let's fra. hope the front's clear. Who were those guys? Soldiers of some sort, though I don't recognize the uniforms. Mercs working for killing. Fuck laver du? Are Det kommer Stag. De skyder laser. So someone else wants us dead. Jeg kommer sådan op med det. That wasn't much of a fight. Det måtte jeg ikke. De skal have mange skud. Escape? Escape? Ja, jeg skulle bare gå hen til et point. Sådan. Det er sejt ud. De har skjold. Ja. Jeg kan godt se en af skjoldene, så fløj jeg bare tilbage. De skubber åbenbart ret over. Det er en god dør. Ja. Nej. Nej. Beatles. Shit! Så står jeg bare der med helt nøgen, og så trækker pistolen sådan, come on and battle me. Okay, jeg var så ikke nøgen på min level. This isn't any better. Men til gengæld var så stor. Du må ikke sige like sådan. Hvad siger du? Chance are those. Hvad sker der? Survive. Okay, survive. Du skal bare survive, fair nok. Og de er jo stået til helikopterne. Nå, du skyder i tank der, eller hvad? Ja, hvordan? Ej, det gjorde ondt jo. Jeg kan ikke skyde ned på de der lorte. Men de er mere top end helikopter, vil jeg sige. Er de mere tough end helikopter? Ja. Nå, vitorsene. Jeg tror du er menneskerne. Ej, jeg skal bare skyde i ansigtet.
De der armor piercing er gode på, tror jeg. Ja, det tror jeg sgu også. Nej. Bare skyd chaufføren. Wow, hvad kommer du hernede fra? Det er mega sejt, det er sgu. Jeg kunne få det her. Jeg vil have en laser. You don't have to get pissy. If you think you'd be better at it. Ja. Nope, gotta go kill more guys. Oh yeah, laser. Og så skal man køle det ned. Watch those snipers across the street. I'm up for more. Mit våben er for meget. Incoming out. Indkoming her. Hvorhen? Der er mange. What the fuck? Så. Ja, det er for sindssygt. Det Deres her. eget våben, det er ikke så effektivt som det selv gjorde det. Synes pistolerne er gode mod de der langt væk. Ja, for det er super præcist. Nej! Jo! Hvad sker der bag dig? Jeg kan godt lide, at vi har Bruden med, så han bare står... Nej, Oleg. Du vil dø, mand. Der må ikke komme flere her. Hvad laver de? Hvad? Hvad? Du tog den? Fuck, hvor nice. Jeg vil med. Øj! Hvad? Vi nakker dem. Jeg vil ikke skyde dem med den der superlaser. Den flyver herovre. Den flyver herovre. Har du trykket F med, eller hvad? Fuck. Hvad laver du? Okay, det er snart. Den er mega sej. This tech familiar? It's military grade, way beyond the private sector. So that's bad, right? You will take exact damage. Må jeg komme med, eller skal du bare stå der og hoppe? Jeg tænker bare, at hvis jeg dør, så dør vi begge to. Everyone deals with that one by Skyd alt i luften og tag det. a running theme in this city. Oh shit. Ej, yo homie. Var det dig? Nej, jeg tager ham. Det er Brute. Nej, det er ikke Brute, det var Svend jo. Ja, vores Brute. Shit. Hallo, jeg kan ikke rigtig nakke den. Okay. Så tager vores Brute den bare. What? Han hoppede også på den. Fuldstændig. Fuck for nice. Jeg faldt ud af helikopteren. Ja, vi skal escape nu. Ja, men jeg kan ikke få fat på den igen. Nej, vi skal bare escape hernede. Hvad? The crib's gonna be safest. You sure you can get us there? I'm sure I can try. Ej, hvor irriterende. Det er irriterende skjold, det her. Okay, vi tager det skjold. Jeg tager det i hvert fald. Skal du skubbe til dem, eller hvad? Fuck me, into the hot car now! Ja, jeg fik en af dem op. De er gode som human shield. Go. Hvor er du henne? Hvor er nice? Ja, så skyder vi begge to. Hør for satan. Not bad. Ej, det er en af de ting, man kan køre ned. Fuck, der er meget opdag. Vi laver det. De er nok efter os lidt. Hvor er det? Og det er sgu ikke vildt. Fuck! Tank! This kid doesn't have the pull to organize something on this scale. I don't think they're just targeting us. Ej, der er Who langt. called them in? Worry about that later. Right now, I'm a bit busy. Ej, nu kørte du Luigi over. Nu kommer de jo efter os også. De er granater. Hvad laver du? Skid for helvede, skid på. Skyder os sådan. Vores bil siger bip. Jeg tror, vi skal stige ud. Jeg har ikke lyst. Jeg har ikke tid til det. Hey. Så var en anden.
Hvor er det fedt. Hallo, jeg skal lige med. Hund. Nej! Jeg kan ikke stå stille her, så er det ikke. Vi tog. Jeg kan ikke hoppe ind i den. Jeg kan ikke hoppe ind i den, det er irriterende. Vi tog. Hvad sker der der? Ej, tag den nu for helvede. Kom nu. Nå, det er dig. Det er din. Vi skal hende der med, jo. Nej, hun tager en anden. Siger vi. Kom så. Siger vi. Du skal ikke køre bare med siden. Du går den forkerte vej, mand. Hvad er de der blå stråler også? Nå, den blå forkerte vej. Fuck. Ej, jeg vil dø. Så dukker den skift position et eller andet. Det kan jeg ikke. Tror jeg ikke. Jeg kan kaste ild. Ja, der ligger jeg. Yeah, shoot the driver. Hvad laver du? Jeg ved det godt. Du må lige vise hensyn. Der er nogle af de der lygtepæle, der er NP trailer på. Fuldstændig hjertet. Du ryster bare. Du kører lige. Hvor smitter bagud. Ja, fuck det. Det gør ikke noget, han dør snart. Bare du når frem i tide. Hvad laver du? Den stolpe, den stod 10 meter ude i siden. Boss, you seeing this? I'm getting reports from the crew that these guys, they're all over. Næste kan man nakke de der chauffører. Oh no! We've been busy running for cover. We're almost to the crib. Stay with us till we get there. Den siger bip, bip, bip. Gør det? Jamen, den er ikke eksploderet endnu. Vi skal have den anden lige nu. Det kan live, ikke? Det håber jeg. Ej, hvad laver du? Jeg tror, vi skifter ud nogle gange. Kom nu. Jeg er med. Kør, for satan. Godt. Ja. De der stærke er jo sindssygt. Okay, hvad sker der? Ej, det kommer til at fylde så meget. Pause. Smule rimelig. Ja, vi kommer op frem. Hallo? Hej. Så er han glad. Se. Ej, 8.000. De har brugt 3 milliarder på at smadre os. Hvad vi får. Jeg flyver ned til dig bombarderet. Jeg kan ikke gemme den. Jamen, så skal vi ned til headquarters. Fuck, sker! Shit! Jeg er lige prepared, mand. Nå, hvor kan vi store? Der er et sted, hvor vi kan store, jo. Hvordan har du fået den efter dig? De kom bare. Skyder den. Skyd hele lortet, mand. Det er der politi, det der. En stack er her også. Hvor hen? Kan vi se de laserstråler? Jo, det kan jeg faktisk godt. Der er en bil, jeg gerne vil have. Nej, nu kører den til mig. Hvor hen? Nej, ikke skyde mig. Og det derovre. Den er vild, den her. That wasn't much Den of a tager jeg. fight. Hvilken? Hold da ved, hvor du er noget turret. Vi skal gemme os. Nej, lige det der bil. Der er stadig udenfor, jeg stod lige. Okay, vi skal ikke have noget turret, når vi skal store ting. Så er der lige for. Tag den. Jeg kan ikke, den flyver. Hvor den hen? Shit! Hvad sker der for de her skud? Helikopter flyver ned og falder over os. Kom derfra. Holy fucking awesome. Benzintanken eksploderet. Hvad sker der? Det er fucking sjovt at være heroppe, mens du er dernede. Jeg skal nok beskytte dig. Jeg skal have den Vito. Vito, skyld på dig. Det er fucking min skud, vi siger bare. Rundt om den. Den er beskyttet. Nå, den er død. Jeg min den er ikke så godt. Det er så fast. Der er en stackbil, der har... Okay, næste gang der kommer en stack Henning. Og der er en tag derovre. Tag den. Okay. Ud! Nej! Jeg kunne ikke finde knappen. Hvad er du henne nu? Jeg røg ned i motorvejen. Ja, mand. Jeg kommer med. Nej, stå stille. Stå nu stille.
Vi kører her, mærke. Jamen, jeg skal... Og tag mere. Ja. Den er fucking sej, den her laser. Kom, lad os køre over store lidt. Den er evig, den her laser. Det svinder bare, når vi kører under. Ja, de er helt flade. Prøv lige at se det der. Du behøver ikke engang lave lyde til. Det siger wow, wow, wow. Explosion. Det der med 14 eksplosioner i sekundet, det passer meget. Okay, lad os finde et sted at køre hen. Jeg skal lige finde den der biltår. Hvor er den henne? Den er over. It's dancing. Stack Commandos kill. 5 ud af 25 allerede. Vi lige starter på den. Jeg tror, den tanke flyver snart. Seriøst? Nej, det gør den ikke. Den er masser af dele. Og desuden så er der masser af dele. Men de andre tanks, de dør altså ret hurtigt. Så hvor mange... Vi tjener ikke noget på det her. Det er super ærgerligt. Eller hvad? Hvad fik vi lidt penge her? Jo, vi får lidt penge. Han får en drag. Jeg tror ikke, det er. Hvad vil du have? Det er begravet i døde piger. Det er last little bandit. Det er fucking nice. Det er lige efter, du skal snitte. Okay, vi skal hjem og stå det her på en eller anden måde. Der er ikke af vores køb, hvor vi kan køre biler derfra. Okay, jeg prøver lige at finde det, mens du kører. Hvad er det for? Crib storage. Fuck! Road dock. Shanty's log. Hvad er det? Angel Gem. Tror du det er derovre? Lad os prøve det. Jeg synes bare den modsatte vej. Men du kan bare vinde op og køre. Okay, vi skal derovre. Ja, du skal også lige se. Det dækker os. Nå, det kan vi ikke. Den vil ikke køres over. De der stagbiler kan du... små target. De der gangmember, så ikke så mange penge for at snakke i. Vi kan ikke dø. Søde tanken er, at du bare kan vende dig rundt, så kører du ikke andre. What the fuck? Det er det der fede biler i spil. Fordi når de eksploderer, så flyver de. Den er død. Er det der? Hvor der er helikopter næsten? Hvad er jeg også snuppe tank, når vi er nede i til? Ja, det synes jeg, så kører vi sammen derovre. Nu er der ikke så mange tilbage. Det er dræbt af. De har ret mange ressourcer, de her.